Vi til Aarhus, hvor de har fået en helt, helt ny slags biograf. En meget speciel en, tør jeg godt love. Den viser hverken actionbrag eller romantiske komedier, men til gengæld viser den film om vildsvin og hjorte og andre dyr. Og det er en biograf, der henvender sig til en helt speciel type mennesker. I den biograf, vi skal besøge om et øjeblik, handler det ikke om popcorn, slik eller andre ting, der er normalt for en biograf. Her skal man derimod have en kuffert med. I operatørrummet skal der vælges en film. Vi har vildsvin, og vi har kronhjorte, og vi har nogle muflonger, og vi har lidt afrikanske dyr. Kufferten åbnes. Riflen pakkes ud. Ja, i en jagtbiograf. Når man lige kommer ind, så tænker man første gang, at man tænker, hvad er det for noget? Men når man så har prøvet det, så finder man ud af, at det fungerer altså bare det her. Vi skal hen og øve os lidt på at skyde på vildt. Det er sagt på godt dansk rigtig skideskægt. Filmen vises på et lærred af papir. Når skuddet falder, stopper filmen. Fordi der kommer lys bagfra, kan skytten se, hvor skuddet har ramt, fordi der er hul i papiret. Inden næste skud kommer et nyt papir op uden huller. De er jagere og selvfølgelig vant til at skyde udenfor. Ja, det er jo altså ikke, det er jo ikke lige helt det samme jo, men det er jo noget af det tætteste, vi kommer det naturlige. Jamen, det er det uhyggeligt dejligt. Det regner ikke eller noget. Det er en noget speciel måde at gå i biografen på, men de er glade. De lærer nemlig noget. Og så når man nu skyder på løbende vildt, så kan man jo virkelig se, hvis man rammer forbi her. Og her, der kan man noget, man ikke kan i den danske natur, nemlig skyde. En elefant. Det er fantastisk og lærerigt. Biografforestillingen er slut. De har skudt en masse dyr, men ingen er døde. Og det koster 1000 kroner i timen at leje denne her jagtbiograf i Aarhus. Altså noget dyrere, kan vi roligt sige, end en normal biografbillet, undtagen for Simon Spies.